Goddag og velkommen til en video her på statistikakademiet.dk. Jeg hedder Lasse, og i dag skal vi udlede formlen for annuiteter. Det er både opsparingsformlen og gældsformlen, og hvordan man beregner en restgæld. Jeg har skrevet en lille tidslinje op her med nogle forskellige faktorer og nogle forskellige annuiteter. Der er annuiteterne fra 0 til n, altså en given periode. I hver annuitet der kommer en fast ydelse på, og mellem de her ydelser her, altså der er en fast rente. Annuitet betyder egentlig bare, at man har lige store ydelser lagt med lige store mellemrum til en fast rente. Så hvis vi går ind i tegningen her, så kan vi se, at den ydelse vi har her på tidspunkt n, jamen altså den bliver forrentet 0 gange. Den vi har her på tidspunkt n minus 1, altså den bliver forrentet 1 gang, illustreret ved det r der. Annuiteten her i n2, jamen altså den bliver forrentet 2 gange. Og altså, hvis vi skal starte med at prøve at skrive op, hvordan man kunne beregne det her, og så bagefter så modificerer vi modellen lidt. Vi starter her over i den højre side, ved at, det var så jeres venstre side, men ligesom at sige, at den første ydelse her, jamen altså den bliver ikke forrentet, det er bare en ydelse. Så har vi ydelsen her på tidspunkt n minus 1, og den bliver altså forrentet 1 gang, illustreret ved det her udtryk her, som hvis I har set videoen om kapital frem- og tilbageskrivning, der forklarer jeg, hvordan det her det ligesom giver en rente over 1 termin. Så har vi tidspunkt n minus 2 her, og der siger vi y uden for en parentes r plus 1 i anden, ligesom fordi den bliver forrentet 2 gange. Så skal jeg lige plus her, og så vil vi tiden gå helt herover til tidspunkt 3 her. Og der kan vi kalde den for en ydelse, der bliver forrentet r plus 1, opløftet i n minus 3. Vi kender jo ikke den eksakte afstand mellem her, fordi vi har bare kaldt den for n. Men vi laver en model, der virker på den samtlige situationer, vi er kommet ud i. Så den kalder jeg for n minus 3. Så har vi her vores ydelse r plus 1 n minus 2. Det er selvfølgelig den her annuiteten nummer 2. Og det er i virkeligheden den anden første, kan man sige. Fordi den er i virkeligheden i starten, det er den, der bliver forrentet flest gange. De annuiteter, men hvis det for eksempel er en bankkonto, man betaler her i starten, altså det er den, der får flest renter på. Så den sidste er den første, som var det Bibelen, vi stod og læste op af. R plus 1, n minus 1. Grunden til, at vi kun har n minus 1, det er jo fordi, hvis vi går herhen i den sidste, så bliver den jo faktisk ikke forrentet. Den har ikke nogen parentes. Så det vil sige, at der er kun n ydelser, men den første bliver ikke forrentet, og det smitter sig af på de andre. For eksempel, hvis den der skulle hedde 1, så skulle den hedde 2 og 3 og så videre, og så havde den her heddet 1. Men fordi den første ikke bliver forrentet, altså, så sker der sådan en delay ting, hvor at den ligesom altid vil mangle en forrentning. Så nemt kan det gøres. Det er den måde, man kan regne sin annuitet ud på. Det tager sikkert utrolig lang tid, og det er sikkert utrolig kedeligt, og der er en stor sandsynlighed for at lave en fejl. Så det vi gerne vil, det er, at vi vil gerne modificere formlen lidt. Eventuelt udlede en formel, som vi kan bruge sådan noget. Vi ser her i alle ledene, det er alle sammen led, der her mellem plusserne, der ser vi, at y går igen. Så det vil sige, at vi kan faktisk faktorisere y uden for en parentes. Og det gør vi lige sådan her. Y uden for en parentes. Og så ser vi her, hvad skal man gange med y for at få y? Jamen der skal man selvfølgelig gange med 1. Så det her kan vi skrive 1. 1 plus, og så er det r plus 1 plus r plus 1 i anden. Altså her der kan vi se y gange 1, altså det er y gange r plus 1, altså det er y, det er det udtryk, der står her. Y gange
r plus 1 i anden, jamen altså det er y gange y plus anden. Så der er hele tiden synergi mellem dem her. Og vi fortsætter herop til r plus 1 n minus 3 plus r plus 1 n minus 2 plus r plus 1 n minus 1. Og så skal vi lige huske lige at lukke parentesen, fordi at det ligesom er komprimeret ind i en y-faktor. Så nu bestemmer vi os for, at vi gerne vil lave en regel, der ligesom siger, at alt, der hedder r plus 1, altså det kalder vi for a, simpelthen for at gøre det lidt nemmere at regne med her. Det vil sige til lige om lidt. Så det vi gør her, det er, at vi lige skriver det her ind i vores udtryk. Så det hedder y1 plus a i anden, plus hele vejen op til a n minus 3 plus a n minus 2 plus a n minus 1. Parentes slut. Det er jo lidt nemmere at se på det her med alle de her a'er her. Nu får vi så, som min gamle lærer ville sige, en god idé. Vi vil gerne gange det her udtryk her med a minus 1. Så hvis jeg lige skriver udtrykket op igen her, y 1 plus a i anden plus a n minus 3 plus a n minus 2 plus a n minus 1. Parentes slut. Jamen altså, så er det her det udtrykket, men hvis vi prøver at forestille dig, hvis I har et total og ganger det med 2 og dividerer det med 2, jamen altså, så forbliver det stadigvæk 2. Den samme regneregel gør, at vi er i stand til at sige a minus 1, hvis vi samtidig også dividerer det med a minus 1. Og det er jo svært smart, fordi at nu har vi muligheden for ligesom at komprimere udtrykket utrolig meget. Så vi har ganget og divideret med a minus 1. Så skal vi så til at sætte de to parenteser her til at gange dem ind i hinanden. Og det som vi gør, det er at vi går herned, vi gør det bare herned på næste linje. Vi siger a gange 1, jamen altså det er a. Så har vi a gange a, jamen altså det er a i anden. Vi har a, ja, og så der kommer så a i tredje her, så bliver et a i fjerde. Hele tiden bliver den lige boostet en gang, altså den bliver opløftet i en potens højere. Så kommer vi herhen i a endte minus 3, og der er en regneregel, der siger, at hvis man har et tal opløftet i et tal, eller opløftet i en potens, plus a i et andet tal, altså det er det samme tal, men opløftet i forskellige potenser, men altså, så har man ret til at skrive det som de to potenser bare plusset med hinanden. Det benytter vi os af her, så det vil sige, at a n minus 3 gange med a i første, fordi at den er selvfølgelig i første, alle tal er i første, men altså så kan vi sige a n minus 3 plus 1, og altså det er a n minus 2, altså 1 højere. Den her, det er så den samme regel, vi bruger igen herovre, a n minus 1, og så den her over den sidste her, jamen altså den hedder så a n minus 1, men fordi vi ganger med a i første, så plusser vi ligesom også med 1, så vi har a n minus 1 plus 1. Og det går så hen og bliver til a n bare. Det var a'et, vi har ganget ind nu. Så skal vi også have ganget minus 1 ind. Og det er jo ikke særlig svært, fordi at alle tal gange med minus 1, altså det er bare det negative udtryk af det tal. Så det skriver vi bare lige ind her. Og det er selvfølgelig minus alle sammen. Minus a anden
Og her der vælger jeg lige at tage en til med, fordi at så passer det med her. Altså de her prikker her, de illustrerer bare alle tal A i 3., A i 4., A i 5., A i 6., A i 7. Og jeg kan blive ved lige så lang tid jeg overhovedet gider. A i 3. vælger jeg lige at skrive. Og så lader jeg lige tiden gå helt herop til A i n minus 3. Den vælger jeg så at lade være med at skrive og bare flyde ind i prikkerne der. Sådan så jeg starter med A n minus 2 minus A n minus 1. Og det er selvfølgelig den sidste jeg kan røre ved, fordi at AN, det er kun hernede det udtryk forekommer. Heroppe hedder den bare AN minus 1. Så det er det sidste udtryk her. Og nu har vi så ganget parentesen ind her. Vi skal selvfølgelig lige huske stadigvæk, at vi har divideret med A minus 1. Og det her y her, jamen altså det trækker vi bare ned her ved siden af brøken. Fordi at, så ved vi nemlig, at hvis vi skal på et tidspunkt gange y'et ind igen, jamen så skal vi gange det i alle de små faktorer, der er. I alle ledene skal vi gange det ind i. Nu kigger vi på det her, og så tænker vi, at det gør noget stort udtryk, men faktisk så var vi rigtig smarte, da vi gangede og dividerede med A minus 1. Fordi at nu er der faktisk en masse led, der går igen, både den positive og den negative version af det samme led. For eksempel her, plus A og minus A, det gør faktisk, at vi er i stand til at fjerne dem, fordi at minus A plus A, jamen altså det er 0. Og på samme måde herovre, der har vi A i anden, vi har A i tredje, og vi har, så går vi så igennem alt det her med tiden her, og vi har A i n minus 2, vi har A i n minus 1. Så er der faktisk kun 2 tal tilbage. Der er det her, som hedder A-ente, og så har vi også her ved siden af E minus 1. Hvis vi lige skriver det op hernede, jamen altså, så hedder den Y A N minus 1. Det står her A N minus 1. Og her nedenunder, jamen altså, der står A minus 1 også. Det her, det kan vi igen, hvad skal man sige, komprimere lidt ved at slå på eller ved at regne tilbage, altså sætte R plus 1 ind i stedet for A. Og hernede, der kan vi selvfølgelig bare ophæve parentesen, fordi der er ikke noget, vi kan gange ind i parentesen eller noget andet, der forhindrer os i det. Så det vil sige, her der står Y R plus 1 i ente minus 1. Hernede R plus 1 minus 1. De går selvfølgelig bare ud med hinanden. Det er selvfølgelig fordi A'et det er R plus 1, og så skal det minuses med 1. Så det gør faktisk bare, at vi kan slette de her to her. Og vupti, så har vi faktisk formlen for, hvordan vi regner vores slutannuitet ud, der er heroppe. Det er med den formel, der er her. Ja. Den, vi skal lige ud her. Det var vores formel for A, N, Y, R plus 1, ente minus 1, divideret R. Det var altså formlen, hvordan man regner en hvilken som helst annuitet ud. N, det kan måske være, det kan være 14, det kan være 15, altså hvis du betaler 100 kroner ind på en konto hver måned, jamen altså til en fast rente per måned, vil jeg mærke. Altså, så bruger du bare den her formel her, og så sætter du bare ind lige med dit mål, altså 15 måneder eller 13 måneder eller hvad det er. Men hvad så? Det her det er forresten det, vi kalder for opsparingsformelen, fordi den ligesom fortæller noget om, hvor meget har du sparet op på et tidspunkt. Men nu skal vi så også i gang med gældsformelen, som ligesom er det modsatte udtryk af den her. Og det vi regner ud med gældsformelen, det er, at vi simpelthen, det kan være, at vi køber, eller at vi låner et beløb, det kan være, at vi låner 1000 kroner, så får vi at vide, at vi skal betale 100 kroner tilbage i 10 måneder til en rente på 10%, eller noget af den stil. Så betaler vi nogle ydelser her,
trækker selvfølgelig renter på vores gæld. Og så det vi gør, det er, at vi regner baglæns og finder ud af, altså, hvor mange penge ender vi med at betale, kontra hvor mange penge vi har lånt. Vi regner simpelthen tilbage. Vi regner alle annuiteterne tilbage til deres nutidsværdi her i A0. Og ligesom ser, at altså, vi har lånt 1000 kroner, men vi skal betale 10.000 kroner tilbage, fordi at der er 10% rente på, og vi skal betale mange penge der. Jamen altså, er det så en god idé at låne den her lån her? Og nu for at gå lidt i gang med formlen, altså, så ser vi her, at afstanden mellem n og 0, jamen altså den er n. Den er ikke n minus 1, som den var før. Så det vil sige, at vi kan faktisk bruge vores formel for kapital frem- og tilbageskrivning. Så hvis I har set videoen om kapital frem- og tilbageskrivning, så ved I, at Kn er det samme som K0 er plus 1 i ente. På samme måde er formlen for K0, jamen altså, den er Kn er plus 1 i ente. Men hvis vi nu bytter den her formel her ud, fordi at vi ved jo, hvordan man sparer op, eller hvordan man finder sin fremtidsværdi af ens annuitet. Hvis nu man bytter udtrykket op, sådan så den hedder A0 er det samme som AN R plus 1 i ente. I minus ente selvfølgelig. Det er det i minus ente. Fordi det er forskellen på de to. Det er, at man regner baglæns, men har minusparenteser. Eller har parenteser opløftet en negativ potens. Det her, det er måden, hvorpå man regner med en fast rente et beløb i fremtiden tilbage til nutiden. Og AN, jamen altså det har vi lige udledt en formel for, det er ligesom den måde, man finder ud af, hvor meget man egentlig har sparet op i virkeligheden her. Så det vil sige, at hvis vi tager og bytter AN ud med det udtryk her, jamen altså, så er vi faktisk i stand til at generere en helt ny formel, der ligesom fortæller, hvad vores annuiteter er værd i nutiden. Så lad os prøve det. A0 er det samme som Y R plus 1 i ente minus 1 over R gange R plus 1 i minus ente. Og her, der kigger vi, og så ser vi, at vi bare har sat AN ind her. Vi har sat udtrykket ind på AN's plads. Det er det fuldstændig samme udtryk, som der er herovre. De her to ting, de er fuldstændig identiske. Så det er vi ret til at gøre. I hvert fald, når vi snakker her annuiteter. Så tænker vi så, jamen altså, kan vi modificere den lidt? Kan vi lave lidt om? Kan vi komprimere den lidt? Og det kan vi faktisk, fordi det er sådan, når man har sådan et udtryk som her, for eksempel parenteslut R plus 1, opløftet i minus ente, og skal gange det ind i en brøk, jamen altså, og hvis der er to led, så ganger man den bare ind i de to led. Så vi starter med at gange den ind i her minus 1 gange hele det her udtryk her. Jamen altså, det er jo bare det negative af udtrykket. R plus 1 i minus ente. Og så har vi et andet udtryk herovre. Det hedder R plus 1 i ente. Og vi skal gange det med R plus 1 i minus ente. Jamen altså, så ved vi fra den regneregel, jeg beskrev før, at når man har sådan to her, og skal gange med hinanden, jamen altså, så plusser man dem bare med hinanden. Men den her plus den her, det er jo 0. Fordi at n minus n, jamen altså det er bare 0. Så det vil sige, at det her, hele det her udtryk her, jamen altså, det er altså lige med r plus 1 i 0. Og alle tal opløftet 0, jamen altså de er lige med 1 per definition. Så det vil sige, at så har vi altså et udtryk, der ser sådan her ud lige pludselig. Lige med A0. Og nu kan vi faktisk ikke komprimere den mere. Men det her, det er den måde, man ser på, hvor meget man egentlig betaler for ens lån i nutidsværdi. Altså fordi det er klart, at hvis man nu betaler 2% i rente hvert år, og man betaler 100 kroner